Hej, jeg hedder Claus. Jeg vil gerne vise jer, hvordan Stokken Viper Flex fra TT Huntington fungerer. Stokken er konstrueret, så der ikke er noget snortræk. Den er låst i begge ender. Meget lydløs, når den bliver brugt. Højden justeres ved med indtryk de to knapper i toppen. Man vrider i bunden, så låspaden kommer forbi de huller, der sidder i det ene rør. Så trækker man den ud til en længde, som passer til munden. Låser den. Gør det samme på den anden. Så har man en højde, hvor man kan bruge den til støtte for sin håndkikkert. Udslået. Hertil kan man bruge den som almindelig tobenet skydestok. Og sådan kan man afgive et utroligt sikkert skud. Stokken kan også bruges knælende. På nøjagtig samme måde. I kan se mere på www.tt-hunting.dk.